Hej, jeg hedder Jan Ihrhøj, og det vi kigger på her, det er en NUX Nux forstærker. Det er en 50 watt forstærker med en 12 tommer højtaler indbygget. Og det jeg skal prøve, det er lige at vise, hvordan den er bygget op her. Ganske kort, og så skal vi selvfølgelig høre, hvordan den lyder. Selve boksen er sådan rimelig til at bære på. Der er gods i, men den er også til at have med rundt. Den er god til mindre live gigs og til øvning. Så er det sådan, at hvis vi kigger herover, så har vi high in og low in. Det er lidt afhængig af, hvor meget output man har fra sin guitar. Så har vi sådan en slags standard forforstærker her. Der er noget gain, der er level, det kommer vi tilbage til. Der er high, mid og bass. Og herover der har vi en master for hele molevitten. Her har vi en effektsektion, der er med chorus og flanger og phaser og tremolo. Og her er der delay og reverb. Så er der heroppe en række fire knapper. De her, de fire A, B, C, D, som er preset-knapper, hvor man kan gemme indstillinger. Fordi det er sådan, at man kan lave forskellige lyde på den her forstærker. Det gør man blandt andet med kombinationen herover af nogle preset modulation lyde, som er clean, blues, grunge, british, solo og metal. Og dem kan man jo mixe på alle mulige måder, altså med samt de her effekter. Og sidst her, der sidder der en edit save knap, det er når man har lavet sin lyde, det kommer vi også tilbage til. Og så er der en indbygget tuner. Jeg går lige bagom, for at vi kan se, hvad der gemmer sig her. Og det er jo sådan, at der har man et... nu skal vi lige se, om vi kan få lidt lys på. Sådan der. Der har vi en foot switch, et jackstick, og den er, det er beregnet, det er et stereo jack, beregnet til, at man kan køre program op ned de her preset. Så er der en auxiliary ind. Det er den, der sidder der. Og det er beregnet til, at man kan tage en ekstern lydkilde og putte igennem forstærkeren. Og så er der mixer, phone står der, og det er beregnet til, at man kan trække et signal ud til en mixerpult eller til et par hovedtelefoner. Og så er det vel bare egentlig at høre, hvordan lyder den så. Når man starter forstærkeren op, så er man i en slags, hvad skal vi sige, normal forstærker mode. Det vil sige, at man er endnu ikke inde i de her presets. Man er så at sige ude på panelet, og det kan man så teste lidt igennem sådan her. Jeg har sat gitaren i en high ind her, og så har jeg sat vælgeren her på clean. Som I kan høre, så er der en lille smule rum på her. Jeg kan selvfølgelig også komme meget på her. Jeg kunne komme lidt delay på. Jeg sætter en lille smule rum tilbage. Jeg kunne sætte lidt chorus på. Lidt mere. Flanging. Eller lidt phaser. Eller sådan en gammeldags vibrato, tremolo hedder den her. Det var sådan effektdelen. Så er der selve forforstærkerdelen, hvor vi jo kan gå ind og ændre gain. Det kan vi jo gøre her, så kommer der mere boost på. Jeg
sætter den lige tilbage igen. Level-delen, den er især aktuel, når man skal programmere sine presets, så den kommer vi lige tilbage til om lidt. High, ja, det er diskant, og mid, det er mellemtone, og bass, det siger sig selv, hvad de kan, de forskellige ting. Så som det er lige her, så har vi en guitarforstærker, hvor at vi kan operere, som vi kan på almindelige forstærker. Der er en guitar-tuner indbygget. Man aktiverer den ved at holde den her knap nede. Så prøver vi lige at se, hvor vi er henne. Det ser ud som om, at den skal stemmes en lille smule. Når den lyser grønt, sådan der, jamen så er vi der. Når vi så synes, nu er vi klar til at prøve at programmere noget, så kan man lave sin lyd. Nu har jeg lavet en lyd her. Jeg kunne prøve at sige, at jeg vil godt have en lille smule chorus på her. Og så vil jeg godt gemme den lyd. Godt. Det siger vi. Jeg vil godt gemme den. Trykker en gang. Trykker jeg af. Så er den gemt der. Så har vi et preset her under A. Der lyder sådan her. Nu har jeg jo snydt, ligesom de gør i madudsendelserne, og lavet lidt på forhånd. Så jeg har lagt nogle forskellige presets ind. I de presets, der kan man styre gainen, og man kan styre level. Det er simpelthen styrkeforholdet mellem de forskellige presets, fordi der er en ren lyd, den kunne godt lyde lidt for lav måske, så kan man skrue lidt op på level. Jeg har lagt et lidt basket ind her, det er lidt mere bluset på B'eren. Prøver vi lige at trykke her. Og på C'eren et lidt mere boostet. Og så kan man sige på den sidste, ja, der ligger en, der er fuld skrue på her. Alt i alt, så er der jo rigtig mange muligheder. Det ved alle, der spiller på guitar og med forstærkere. Der er alle mulige individuelle måder at gøre tingene på. Her kan man altså gemme fire af de her indstillinger, man finder frem til, som man synes er gode. Og så kan man ved at connecte en fodpedal, så kan man altså scrolle op og ned igennem de her indstillinger. Det kan være ret praktisk, når man er ude at spille. Og som sagt, hvis man har brug for en kompakt, men højt spændende forstærker, jamen så kunne det her være en model. Gå ind og kig på danguitar.dk, og så hør om det var noget. Jeg slutter lige af med lidt larm her.